til lektion nummer 4. Det var ikke nummer 4, det er nummer 3. Eller er det nummer 4? Det er lige meget, for nu skal vi smadre! Og til at hjælpe os i dag har vi vores lille gode ven. Han hedder... Hejo! Eddie! Yeah! Og i dag skal vi lære det lille berømte trick, som alle børn jo elsker. Det hedder fodboldsmadringstrikset. Åh, hvad glæder du dig til at spille fodbold, hva'? Lille Eddie, så skal jeg smadre dig, skal jeg? Det er så fedt og fedt! Det er så fedt! Nå, men man kommer gående på gangen. Så siger man, hey, skal vi lige spille lidt fodbold? Ja, det skal vi nok, hva'? Men nu skal du lige lære nogle tricks først, ikke? Og så stiller man, og siger man så til, du skal lige sprede benene lidt, ikke? Og så står der jonglerer lidt med bolden, og så lige på så så sidder den lige spask i nasserne, og så tager du tilbage over til hårdtrikset, og siger og for at afslutte med skoletasketrækket, og i sengen. Og nu er det jo sidste lektion, så laver vi en afslutningssmadring, og den foregår sådan her. Og se, han er bare helt færdig. Og dette var lektionen, og I har nu været til eksamen. Pas på derude, men smadre.